I dag besøger vi Maja Efterskole, I dag besøger Europaparlamentet Maja Efterskole og spørger nogle kloge elever om deres mening eller om deres viden omkring EU. Her har vi Louise Jeppesen. Louise! Ja. Hvad er en lobbyist, og hvad har det med EU at gøre? En lobbyist, det er sådan nogle mennesker, der går rundt for... jeg tager lige forhold. En lobbyist, det er en person, der kommer fra en interesseorganisation, for eksempel Greenpeace. Og så går han, for eksempel hvis han nu er en mand, ikke? Så går han rundt til politikerne og siger, at hør nu lige her, og nu skal I mene det her. Og så prøver de at få dem til at mene de samme ting, som de mener. Sådan at de ligesom kan gå ind og stemme for det, som for eksempel Greenpeace gerne vil have igennem. Det var det. Hvad er EU-parlamentet, og hvad er dets funktion? EU-parlamentet, det er her, hvor EU-parlamentet, det er der, hvor at de øverste, tror jeg, de vigtigste, der hvor lovene bliver sådan vedtaget, lovene bliver både foreslået og vedtaget, og så det stresser mig nogen lige der. Men i hvert fald, så er det vist der, hvor man stemmer for og imod, og det der, hvor alle ministerne kan faktisk Der laver EU-parlamentarikere, og hvor ofte skal det stemmes ind? Hvor ofte skal de hvad? Stemmes ind. Stemmes ind? Ja. Det gør det, altså. En EU-parlamentariker, det er en person, som sidder nede i EU, og det lyder meget vigtigt, så jeg tror, det er dem, der er med til at vedtage alle love, som bliver foreslået til dem. Og så... hvad var det sidste del af spørgsmålet? Hvor ofte skal det stemmes ind? Hvor ofte skal stemmes ind? Det er det der med tal. Det er jo herre dårligt til. Det ved jeg ikke. Men jeg ved, at de bliver i hvert fald de bliver valgt hjemme. Hvad er det europæiske hus og andre institutioner i EU eller sådan noget? Andre institutioner? Ja, altså, der er noget med, at der er Folketinget, hvor at medlemmerne sidder, og så er der kommissionen, something. Og så er der, der er kommissionen, og der er Folketinget, og så er der domstolen, jeg ved ikke om det tæller mig, og så er der EU-parlamentet, og så det må være de andre institutioner. Med sætning. Hvad synes du om det forløb om EU, der har været her? Jeg synes, det har været rigtig interessant. Og jeg synes faktisk, at det har været en god måde at lære på, fordi altså for eksempel ligesom nu, at vi ligesom slutter af med at tage på sådan et løb, hvor vi ligesom kommer ud og laver noget. Det er jo spændende, og læser i en bog. Det er sikkert, man ikke huske det. Og jeg synes faktisk, det er meget spændende. Jeg anede ikke, hvad EU var før. Jo, jeg vidste, at det var der. Og de havde sådan noget, en kødlov og sådan noget. Okay. Hvor mange mennesker er ansat i EU, eller arbejder i EU? Det er det samme. Og hvad laver de? Flere tusinde mennesker er ansatte i EU. Og afhængig af, hvad for et område de har fået, hvad for et område de har, så er der vel nogen, som er inde i selveste de der 700 medlemmer, som er med i der, hvor man stemmer om loven og sådan noget. Så er der nogle andre, som jeg ved ikke, som laver hvad? Nej, det ved jeg virkelig. Men